Brandmand-Sam på pletten står, når han hører alarmen går. Og så hurtigt som et lyn er han klar til at redde byen. Hjælper her og der, Brandmand-Sam, alt hvor sker. Brandmand-Sam hjælper store og små, som han er modig som få. Brandmand-Sam. Hvad? Nej! Kom nu! Ring til Sam! Ring til Brandmand-Sam! Brandmand-Sam på pletten står, når han hører alarmen går. Den store skovbrand. Og så hurtigt som et lyn er han klar til at redde byen. Hjælper her og der, Brandmand-Sam, alt hvor sker. Brandmand-Sam hjælper store og små, som han er modig som få. Så alle på sin vej, også hvis han møder dig. Nogen har vist brug for ham, så skynd dig, Brandmand-Sam. Hjælper her og der, Brandmand-Sam, alt hvor sker. Brandmand-Sam hjælper store og små, som han er modig som få. Brandmand-Sam. Brandmand-Sam på pletten står, når han hører alarmen går. Og så hurtigt som et lyn er han klar til at redde byen. Hjælper her og der, Brandmand-Sam, alt hvor sker. Brandmand-Sam hjælper store og små, som han er modig som få. Brandmand-Sam. Havens specialstyrke. Brandmand-Sam på pletten står, når han hører alarmen går. Stormens helte. Og så hurtigt som et lyn er han klar til at redde byen. Han hjælper her og der, Brandmand-Sam er altid hvor det sker. Brandmand-Sam hjælper store og små, Sam han er modig som få. Han står altid helt parat, rykker ud med vældig fart. Skulle du få brug for ham, så stol og tryk på Brandmand-Sam. Han hjælper her og der, Brandmand-Sam er altid hvor det sker. Brandmand-Sam hjælper store og små, Sam han er modig som få. Brandmand-Sam. Brandmand-Sam på pletten står, når han hører alarmen går. Og så hurtigt som et lyn er han klar til at redde byen. Han hjælper her og der, Brandmand-Sam er altid hvor det sker. Brandmand-Sam hjælper store og små, Sam han er modig som få. Brandmand-Sam. Nordmand! Ring til Brandmand-Sam! Brandmand-Sam på pletten står, når han hører alarmen går. Og så hurtigt som et lyn er han klar til at redde byen. Han hjælper her og der, Brandmand-Sam er altid hvor det sker. Brandmand-Sam hjælper store og små, Sam han er modig som få.
til aktionen. Brandmand Sam er altid, hvor det sker. Med lynreaktionen indtager han scenen og hjælper her og der. Når flammen op over træets top, er brandmand Sam altid klar til action. Brandmand Sam